Du lytter til Rust, dit studentermedie på SDU. Parsa, 23 år gammel. <laughs> yeah, De er Jabba Ja, så er det bare sådan, at du snakker bullshit. Johnny Depp skal for jeg ikke kan gro andet. Kisu, man. Der er et ekspert. x en fodboldekspert. Ja. ja! Ja! Ah, you're hard, huh? Eh? Loki <laughs> <laughs> må være den sidste wingman. Er du sindssygt? <laughs> <laughs> Nej, jeg har fået en god idé af spørgsmålet. Rest på a lot of bitches. <laughs> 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 Shit, man. Det er da ikke nogen dårlige ting, jeg Velkommen tilbage til rytmen over snakken med din værter, Parsa og Mas. Hvad så, Mas? Hvad så, man? Shit, man. Det har været lang tid siden, siden det var os to sidst. Sidst. Det, har været det har været crazy, crazy år. Det har det sgu. Både i starten af året, og også op til slutningen af 2023. Ja, yeah. crazy, crazy, crazy. Crazy, crazy, man. Yeah, vi har været sygt taknemmelige og... Ja, yeah, vi har fået, ja, yeah, fået sindssyge gæster på, ja. Yeah. og Ja, det har, det har, sgu, været, det har skulle været fantastisk. Øhm, så, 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 vil jeg tænke også, at det har været nødvendigt også for, at det kun er os to, der er nu her sammen. Ja. Øhm. Folk skal huske, at det, det, det er, det, vores podcast. <laughs> ja, det er sgu da rigtigt. <laughs> og det, er, ikke, og det er gæsternes podcast. Ja. Det er sådan, det Ja. Det forresten også med vores nye intro, den ja. her øh, video kom ud. Hvad synes du egentlig om den? Jeg kan lide den. Ja. Jeg kan lide den. Den er, ja. den, er, den er lidt mere... Den, øh, den slår dig ikke i ansigtet, Majparse, vi snakkede om, at vi synes den vores gamle intro, den slår dig lidt i ansigtet. når du, sådan, du <laughs> ved. Og Det er min fejl, det er min fejl. Jeg lavede, jeg lavede hele hele ordet, så det er meget bad. Ej, i hvert fald vi har, vi har i hvert fald virkelig prøvet at, at rebrande os selv, ja. fordi at øh, den her episode det har været sådan, okay, hvad fanden skal vi snakke om? Hvad hvad skal vi komme ind på, bro? Det er kun os to. Vi har ikke nogen gæst og så videre. Vi ved godt, det er også vigtigt, at kun det også to øh, i, en, på, i en episode, fordi Øh, uh, så er jeg ret sikker på, at lytterne derude ikke aner, hvem vi er. <laughs> vi, har bare, vi har bare været de der to mega cool gutter, der bare har haft mega fede personligheder på studiet, og bare har spildt deres hjerte ud og bare fortalt om en masse oh, ja. forskellige ting, og det har bare været, <laughs> og, og så har det bare været en masse parser, der bare sådan sidder og lytter, og sådan og tænker, hvad fanden er de? Altså sådan, du de to jyder. Man. <laughs> <laughs> så, så altså, ja, altså, vi har fået, du mennesker på, som ja. har virkelig haft en fornøjelse at være på vores podcast, ja. og øh, virkelig været øh, samarbejdsvillige, og ja. De har været æh, mega cool, og jeg er super glad for at møde dem alle sammen, altså frem til at møde endnu flere, mennesker. For det er altid fedt yeah. at møde folk, der er det op, ligesom passionerede. Yeah. Det giver virkelig blod på tanden. Det gør det virkelig. Og det vi gerne vil sådan snakke om nu, det er sådan, hvem, hvem er vi? Hvem er rytmen over snakken? Og <går> hvad, hva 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 er, og hvad, der sket? Sådan, hvorfor hedder vi det? Og, og så, yeah. videre, og sådan. så jeg tænker bare, at lad os tage det fra en anden af. sådan, ved, hvorfor hedder vi rytmen over snakken? Det er, det er meget nemt. Da vi skulle lave vores podcast, og vi kommer op med idéer. Jeg kom ikke op med særlig mange idéer. Du kom op med rytmen over snakken, og du sagde, nej, nah, det er bare sådan et navn, jeg lige hurtigt kan skrive ned på tre minutter. De andre navne her, jeg har, er meget bedre. Meget bedre, men nu skal du se, og jeg er bare sådan et, det er, det er rigtigt. Det er rigtigt, det er godt husket. Jeg, jeg, jeg var ikke helt enig, jeg bare sådan, at der er noget med rytmen over snakken, den måde man siger det på. Det klinger. Det klingede lidt. Det klingede lidt. lidt. Ja. Så den tager vi sgu. Ja. Fordi vi var vi, vi var begge to enige om, at vi godt lide, vi godt lide det musikalske. Vi vil gerne begge to lidt ind i det musikalske verden. Vi laver en musikpodcast. Det var, det var meningen, fordi at Masser og jeg, vi går på studie sammen her på universitetet på, her i Odense. STU ja. Odense Medievidenskab. Og vi kunne rigtig godt tænke os at starte en podcast, men vi skulle være lidt konkrete. Og så blev det musikalske tema, at det, det er en vej, vi gerne godt, og, og køre hen på den narrativ, vi kan godt at dele og så videre. Fordi det hjælper os også med at være konkret på et eller andet øh, emne eller sådan have sådan et overordnet tema. Ja. Så navnet er baseret ud fra det tema, rytmen over snakken. Ja. Og når man hører det, så giver det lidt mening. Men hvis man kigger på vores content, så er det ikke været altid øh, musikalsk nej. orienteret. Nej, nej, nej. Øhm, og det er der, hvor vi ligesom drejer hen ad en sidevej, et sidespor. Men det har virket. Og, ja, det har virket. Og det, det var noget, jeg godt har vidst. Ja. Det er noget, jeg godt vil vidste. Ellers ville vi ikke have fået de her personer på. Nej. Øhm, vi stod i sådan en situation af, at øh, rytmen over snakken, vi kan vi godt lide at få øh, hvad hedder det, gæster med, der har øh, nogle musikalske erfaringer på studiet. Men øh, hurtigt så fandt vi ud af, at efter at have fem DJ's på, <laughs> så, <laughs> så fik vi lidt den samme historie. ved Uh, så blev det sådan lidt uh... altså, ja, nu, nu har vi fået det. Vi, har været, vi ved i hvert fald hvordan det er at være DJ's Vi har i hvert fald fået alle de historier På sådan lokal niveau Og mere sådan du ved landsniveau Hvordan man er DJ Generelt det hele Jeg synes vi har fået hver, hver episode Ny historie men stadigvæk meget af det samme Og det bliver måske lige en smule ensformet For, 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 for dig derude Dig lutter, lutter med. Og vi tænker sådan lidt ah, Der er flere spændende mennesker derude Let's reach out. Ja, yeah. møde dem. Lige præcis. Og snakke med dem. Så det her år, det er gået egentlig fucking godt. Vi starter ud med Clovis, som faktisk er en kunstner. Ja. Yeah. Og det var jo, jeg ved ikke om det har været ren held, men uh, Clovis Management rækker ud til os. Og yeah. en hel, wow. jo, det var sådan helt... Ja, det var crazy. Det var sindssygt. Det var fucking fedt. Og så møder man manden. Man har aldrig været mere glad. Han kommer og med, med sådan en atmosfære, der bare er bare sådan et, har du det ikke godt, Mads? Ja. Oj, oh shit, okay. <laughs> Hvis I ikke har lyttet til den episode, så gør jeg selv en tjeneste at lytte lyt til, den. den. Lyt til den. Det er en person, man bare har haft lyst til at være bedste venner med siden. Ja. Er det, det er en person, man har manglet i sit liv. Man kan også lige plukke hans nye sang hele weekenden. Hele weekenden, <laughs> ja. Yeah. Sindssygt. Den, oh, den er fucking catchy. Den er altså, fucking catchy. Altså lige pludselig finder jeg mig selv sådan. Hele weekenden. Yeah. Ja. Det er crazy. Yeah. Det er crazy. Den har også. Den fået en del. En del lytter. Bro, er det på grund af os? Er Nej. det på grund af os? Jeg tror det er sangen, G. Bro. Jeg tror det er sangen. Jeg ved, måske. Måske. Er det på grund af? Jeg ved det ikke. Fordi en ting er, hvor er det, vi har fået vores opmærksomhed fra? TikTok. TikTok, ja. Det har, har stukket af, og det har af med klubbis. Yeah. Folk har set os, øhm, og så videre. Vi kan også godt fejre, at vi snart er oppe på en million visninger TikTok. Ja. Yeah. Det er crazy. Og vi nærmer os, stille og roligt, 100.000 likes på TikTok. Ja, yeah. yeah. Og det kører også stille og roligt på YouTube. Ja. Yeah. Og det er sådan for mig, du ved, bro, jeg har jo været på YouTube mange år, hvor jeg bare lavet noget lort hele tiden, hele tiden, hele tiden. Og jeg er bare sådan, når jeg ser det der, det gør mig glad. Ja. Fordi jeg føler også, at jeg, vi putter... Altså, hvis, I ikke ved, hvis, hvis, du ikke ved, at lytter derude, mig og par, så vi sidder med podcastproduktion hver dag. Ja. Det er hver dag. Selvom vi går på studie, selvom vi har jobs ved siden af, det er hver dag. Så det er ikke for sjov. Og, og det er derfor, folk, De måske tænker, ah, endnu en fucking podcast, hvad er, det, hvad er det, I kan? Vi kan rigtig meget i forhold til alle andre podcasts. Lad os bare sige det på den måde. Fordi vi er blevet i det. altså, vi, det er utroligt, hvor mange, der er derude. Det er der er rigtigt. sindssygt mange podcaster ud. Men, men, som, som ja. Vi, altså, jeg vil bare sige, vi, vi er seriøst glade for det. Vi har sådan ambitioner for det. Ja. Det er det. Plus, vi er også over de 20 episoder, som vi snakkede om sidste episode. Ja. Så der er lidt forskel. Ja. Der er lidt forskel på os. Folk dør ud, inden de har ramt 20 episoder. Så hvis vi bliver ved, så er der et eller andet der, du ved. Så vi, er, vi, vi, vi vil rigtig gerne sætte pris på, hvis I, du ved, lytter med til vores kommende episoder. Ja. Og, øh, Ja, øh, følger med i vores rejser. Jeg synes, det er virkelig fedt, at, at vi for hver episode bringer en ny... Du ved, en helt forskellig vibe. Altså, hver episode er unik. Ja. Og det synes jeg er virkelig vigtigt, at vi ligesom drager ud af den her musikalske du ved, tema, ja. øh, og bliver til en lidt mere ungdomspodcast. Præcis. Så det er det, vi er blevet mere til. Hvad har det inspiration på grund af, at vi er jo på, på Radio 4, og de introducerer os som ungdomspodcast. Det er rigtigt. med over snakken. Det er rigtigt. Uh, vi er på Radio 4. Og det og var fængende. Og, ja. Det var fængende. Der er en, uh, en vært, som der præsenterer os, og han kaldte os for en uh, musikalsk kulturelt ungdomspodcast. Det er også sindssygt sagt. Så skrev jeg til med sådan, ja. oh, det, lyder, det lyder sgu da ikke det dårligt. Det, det er catchy. Det lyder sgu da egentlig fucking godt. Det <laughs> og ja, vi har ikke ændret navnet, fordi vi synes stadig navnet en er en banger. Det hedder en Folk Har folk allerede også spredt det ud på ja. Øh, store øh, kunstnere så det giver og, mening og, personligheder, og jeg der. vil også sige at navnet giver mening i forhold til de ambitioner mig parter har i privatlivet om så bliver vi selv rytmen over snakken hvor folk de kommer ind vi tog vi er rytmen og de er snakken. Let's go. <laughs> Hvis det giver mening. Så, det, så må det, de jo fortælle det på en eller anden måde. Ja, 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 Men whatever. Altså, det er, hvad det er. Ungdomspodcast. Det er det, vi er. Vi bringer folk ind, som er unge i liv, der har stærke holdninger. Ja. En af de stærke holdninger, som unge har, det er fucking musik. Det er det. det er musik. Folk er hele tiden ved at stå ved om musik, og hvad deres sangtema er, og så videre. Om det så er fucking Broliver, mm -hmm. Jeppe Kredes, mm -hmm. eller øh, en tredje person, som ikke har rigtig noget med musik at gøre. Ja. Så, så øh, det er det, vi er. En ja. ungdomspodcast med masser af parser. Vi kan godt vibe med forskellige mennesker, og vi er virkelig spændt på at høre, hvad folk har at dele stærke holdninger. Det er det, vi kommer ind på. Ja. Og så kommer vi ind på fucking sjove øh, temaer og ting, som... Danske unge har lyst til at lytte om, øh, lyt til, ja. og ja, vi er kulturelt integreret, og det, det her, det er stedet, hvor man kan høre om det. Præcis, og meget, meget vigtig detalje, som jeg synes, vi shiner lidt igennem, vi er bare to dudes, der er ikke noget med, at vi er to store journalister, eller du kommer ind, og så er der bare sådan, at vi har de her de her spørgsmål, som vi skal igennem, det er en flydende snak, ja. vi snakker stille og roligt, og det er derfor, at gæster kan godt lide at komme på. Det siger jeg altid, at vi er fucking chill, fordi vi er bare chill. Vi ja, er bare ja. to dudes. Vi er ikke bedre end dig. Der er ikke noget der. Nej. Altså, der, vi er virkelig. Du ved, stille ro. Ja, det er det. Det er derfor også, jeg tror, at der har været gode vibes hver gang vi har fået gæster på. Gode vibes. Altid gode. Jeg er rigtig vibes. glad for, at det har været lange podcasts. Jeg synes altid, at når en podcast, der står til at være... 25 minutter lang, eller 35 minutter lang, så ved man bare, fuck man, det er sgu ikke særlig produktivt. Man kunne, ikke, kunne du seriøst ikke snakke mere med den her person, øh, som der er interessant? Um, ja, det kommer, ikke kommer med podcastformat, men jeg er med dig. Hvis det er en gæst, de har på, og det er meningen, de skal være en podcast talkshow, ja. så er det måske lidt trist. For eksempel, altså andre formater som Johnny Gades, whatever, som er radioshow, det er fair nok, det er en halv time. Fordi, ah, okay. Det men ja. du ved, podcast, podcast, talkshow, podcast, hvor det kun sidder og snakker en, en halv time, det er måske sådan, ah der er mere, der er mere at komme efter. Ja, så, så vi, det jeg prøver at sige, det er, at vi er glade for, at vi, kunne, at vi kan være fyldige i vores indhold, og, og at det ikke er sådan tomsnak, snak, eller, eller sådan noget robot-snak, ja, ja, ja. eller et Vagt eller andet. Er der er ikke NPC-snak med, hvad synes du om vejret? Og det snæver lige om lidt. Ja, men det det er bare, jeg mener, ja, fordi at hvis den er 45 minutter lang og så videre, så kan man godt måske gå hen i og tænke på at ah, du ved, i kunne ikke rigtig komme ind i dybden eller dykke ned i ja. gæstens øh, liv eller, eller de ting der kunne være spændende at snakke om, så ja. når vi kan finde ud af at, at have lange formater, så ved vi i hvert fald også at det virker. Ja, det er det. Det er der den ligger. Det er det. Øhm, men ja. skal vi lige snakke om, fordi vi har jo interesseret os selv før i tiden. Jeg tror episode 1 og muligvis også vores lille prolog men folk har ikke hørt dem. <laughs> nej, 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 det, det. Der er rigtig mange, øh, som ikke har hørt det, så jeg ved ikke, om vi lige skulle introducere os, hvem vi er ja. som personer. Hvad er det, vi kan? Ja, okay, 100. Vil du øh, starte? Ja. Jeg er uh, Parsa, jeg er 23 år gammel, og er universitetsstuderende. Jeg har altid haft lyst til at lave noget, der er noget med videoproduktion at gøre, mm -hmm. og uh, ja... Jeg synes, det er bare generelt underholdende. Og så ser jeg, at det, at det rent faktisk virker, så ved jeg, at, at det er bare med at klø på, og, og, og få gæster på, og så videre. Og, øhm, ja, prøve at, at danne en, en rejse gennem den her podcast. Mm -hmm. det, det er det, jeg ser frem til i hvert fald. Det er det, jeg kan se, at over snakken kan blive til. Ja. Øh, Var det godt? Du er fra Esbjerg også. Måske er det også vigtigt at sige. Øh, fuck, man. Det, det er som om, jeg ikke er særlig stolt af at sige det Esbjerg, jeg ja, er fra Esbjerg, ja. ja. Hvad er der mere at sige, bro? Helt ærligt, mand. Okay, fair nok, fair nok. Hvad? okay, jamen, din, øh, snakker du om dine ambitioner? <coughs> ambitioner? Ambitioner? No. Hvad så? Med mine ambitioner? Ja. Det ved jeg ikke. Ja, det er, også, det er faktisk imponerende, at det er så svært at snakke om sig selv, synes jeg, på den måde der. Men, øh Bro, hvor, hvor er dit ego? Jeg kan snakke om mig selv i fire timer. Jamen, let's go, man. Ej, jeg vil sige, at min ambition for det her, det er i hvert fald, at vi bliver øh, den bedste danske ungdomspodcast. Så det kan jeg følge dig i. Og det, kan, det ved jeg, bro. Bro, man. Skal du, skal altså, helt ærligt. Vi skal nok tage den. I går? 100%. Shit, man. Det er vores ambition. Ja, yeah, det, det, det er der, den ligger. Så, så, så ja. Perfekt. Hvad med dig, Mads? Hvad med du? Hvorfor ligner du Jack Sparrow? <laughs> <laughs> Fortæl rigtig, det. Rigtig mm. Nå, det Det er rigtig folk Det er skægget og hårdt Det er skægget og hårdt øhm, jeg, jeg ligner Jack Sparrow Fordi da, tilbage i folkeskolen Så elskede jeg Jack Sparrow Og de Pirates filmen Jeg blev selvfølgelig blev kendt som ham Det er jo den der elskede Pirates -film. Okay så er det er rigtigt eller? Nej altså jeg, øh, Lad os bare sige at Jeg elsker det der hedder pirate core. Altså du ved øh, Bare hverdagsstil Okay altså, Ringe Nå no, øh, yeah, okay. ja okay Så derfor kan jeg godt lide det men håret, jeg fandt ud af, at jeg plejede at have, du ved, højt hår, stikhår, øh, uh, alt det der, det er min pande, og uh, jeg har høje tændinger, så det duer sgu ikke. <laughs> så nu gemmer jeg det, uh, men jo, jeg er sgu ved at blive skaldet. Det er mine gener, sådan, så, så, så er det. Nå, anyways, mit navn er Mads Jakob Lindgrave, Grave, jeg er fra Kolding af. Lind Grave? simpelthen. Jeg har fire navn. Fornavn er Mads Jakob. Det er lidt et navn, øh, uh, det kan du blive mine forældre for. Det har jeg dealet med hele mit liv sådan er, sådan er det Hvad jeg ellers har med hele mit liv Jeg stammer Jeg fødte tre måneder for tidligt Det er fucking lang tid Jeg er meget meget glad for At der ikke er sket vildere ting Udover at jeg stammer og Jeg har lidt svært ved at holde koncentrationen Men det er så også det Men det, er det jeg deler med Og når jeg står her i podcast format Og kan snakke Uden at jeg hele tiden stammer Det er en drøm Jeg vil gerne være et forbillede For andre folk der stammer For at ligesom at sige at Det er muligt Tag jeres tid Snak stille og roligt. Det skal nok gå. Det er sindssygt. Og det er en af de ambitioner, jeg har i livet. Professionelt, der er jeg tv-producer for Sydfyn TV, lige på den nuværende tidspunkt. Jeg fik tre titler, men lad os bare sige, det er tv-producer, fordi det var sgu for mange. Jeg har glemt, hvad de var, men det er sådan noget produktionsteknikere, fotografer, redigeringsteknikere, det ender ud. Men de kalder mig deres tv-producer, så jeg er deres tv-producer. Um og ellers så har jeg, jeg, jeg lavet YouTube i mange år. Øh, det er bare gået helvedes til, fordi jeg anede ikke, hvad fanden jeg lavede. Øh, men det er simpelthen fordi, du ved, jeg, jeg så YouTube, da jeg var ung, og jeg synes, det der med at, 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 at lave noget, at producere noget, det er også derfor, jeg producerer musik. Jeg har lært mig selv at producere musik, og jeg øh, forhåbentlig kommer også ind på Audio Design kandidat, fordi lige nu sidder jeg og laver videospil, og musik til videospil. Det gør jeg lige nu. Det gør jeg i dag. Jeg skal op og snakke om kodning lige lidt. Så det er mine ambitioner, det er, at der er mig, vi bliver store, vi kører ud af. For jeg, jeg er lidt træt af, at det der pisser mig lidt af. Det er, at jeg har set der er ligesom en form for, skal vi sige en begrænsning, en mur for, for det der hedder radio og det der hedder podcast med, at man skal være journalist eller man skal være well spoken. Og som en der stammer. Bro, det pisser mig af. Ja, ja. Jeg, jeg, gider ikke se <coughs> det. Nej, men bro, det er ikke engang det, der er attraktivt længere. Altså, det er det ikke. Nej, men det er det ikke. Det, nej. Det, så, så, så det, er derfor, det er ikke engang sådan... Nej, nej, men det var der bare i lang tid. Og ja, ja. Det er derfor, jeg er bare sådan, det synes jeg ikke er fair. Jeg synes, jeg, jeg synes ikke, det er fair. I, et, et, et land som Danmark, hvor alle skal have muligheder. Alle skal have muligheder. Og det er fedt nu, at dig og mig, vi står her i dag, og de giver ja, ja. det giver på det. Ja, For det, skal også give på det. Ja, ja, Vi skal være et forbillede for dem, som... Måske ikke havde de bedste karakterer i folkeskolen eller gymnasiet. Nej. You can do it Hvad ja, så altså fordi I ser Jamen begge to <laughs> yeah, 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 yeah. I know det er derfor <laughs> Det er derfor Men du, på, på uni har vi fået Fantastiske karakterer det er lidt fuck, har ja. fået 12 Så det er jo sindssygt Ja det er crazy Det yes. er sindssygt Så det er bare med at klø på mand. Never give up Never give up Og det er også den mentalitet vi har Fordi bro og til dig, lytteren derude, vi har været igennem en fucking rejse med den her podcast. Det har yeah. fucking ikke været nemt, det har <laughs> det ikke. Vi har, vi har haft noget controversial shit going oh, uh, on, uh, yeah, yeah. og jo, det kommer nok også ind på, øhm, det skal vi nok komme ind på på et eller andet tidspunkt. Det kunne godt være i dag, jeg ved ikke. Jeg ved det ikke, jeg ved det ikke. Det gør det you know være, vi skal know. snakke om det. You know Men know. den her podcast har fucking været allerede fra vores første episode, hvor vi ikke kendte nogen, ikke? Og den blev bare fuldstændig lukket ned, og så nope, fuck, nej, du ved. <laughs> det, hvad tror I, ja? ja så tror I, ja, ja. så det har, jeg tror, det har været meant to be, bro. For at være ærlig, prøv sådan at lige sætte dig ind i det, ikke sådan der. Vores første episode kunne være en gigastor episode. Ja. Og det ender med at den ikke kommer ud. Oh, ja. Og at det har bare kløt os på alligevel. Så vi skulle starte fra bunden igen. Og mm -hmm. Det var bare sådan fuck, man, du ved, det har virkelig sådan hjulpet på vores mentalitet med hvordan det handler om at klø på og du ved, tro på det. Ja. Tro på processen. Trust the process. Sig det 10 gange til dig selv. Trust the process. Trust Fordi, the process. <laughs> tro på processen så. På dansk, eller på engelsk, eller på dit tredje sprog. Det Fucking virker, bro. Det gør det, og det er sådan det er crazy, det er mærkeligt. Jeg ser mig selv. Øh, du ved, øh, vi bliver allerede næsten nævnt på andre podcasts. Ja, og, næsten, og, næsten, næsten. Og set andre steder. Øhm, vi bliver nævnt som den der. Jeg så en podcast en anden dag. Det er den, vi nævnt som. <laughs> men jeg tager det. Jeg tager det. Ja, det var øh, Brolliver kom jo forbi vores øh, podcast, og det blev det blev vores en af vores bedste. Det var det Først. Var, ja. Først. ja, Ja. Først. <laughs> Du ved, og, og det var crazy. Og ja, han kom forbi vores, og så... Øh, ja, ja, ja. Han var så fucking cool. Han ja, er sindssygt cool. Og, og promote os, også på hans egen profil og så videre. Så blev det jo set af ingen andre end Mark Tanke. Ja. ja igen, altså... Fuldt disclaimer, jeg er ikke på, jeg ser ikke TikTok, så jeg ved ikke, hvem de der mennesker er, når du snakker om Nej, ah, det er fucking sjovt. <laughs> Men det er fucking griner, fordi jeg er bare sådan et, åh, oh, han der, og han der jeg er bare sådan, hvem er de fucking... <laughs> Men bro, Mark er jo heller ikke sådan en TikToker, jo. Han er jo en... er en YouTuber, A eller eller? ja, han er YouTuber. Han er YouTuber, okay. Ja. Yeah. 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 Men uh, vi var på Mark, at vi blev ned på Mark Tanges podcast, om den der den der podcast. <laughs> Prøv at høre, Mark, det er også tre ord, som kunne blive erstattet med rytmen over snakken. <laughs> det er så nemt at sige rytmen over snakken. Men hvis du siger det hurtigt til folk, jeg har prøvet at sige folk som, åh, oh, du har en podcast med, så siger jeg sådan, ja, hvad hedder den? Rytmen over snakken, og siger så bare sådan, hvad siger du? Rytmen over snakken? Ja, det forstod jeg ikke. En gang til. Godt. Rytmen over snakken. Ah, okay. Ja. Det er ja. ikke en sætning, vi har hørt før. Nej. Nej. Det, er meget, det er meget unikt. <laughs> det er det, der, <laughs> Ja ja, det er næsten som om at det er, det er grammatisk ukorrekt. <laughs> Men det er det ikke. Ja. Det er det ikke. Men det er det, er det der det fede ved det, ja. at, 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 folk, at andre folk siger navnet på den podcast som om at ja, det giver mening. Mm. Det griner nok at høre. Ja. Det griner nok at høre det er sådan etableret. Ja, det er det. Æm, så ja. Hvad vil vi med den her podcast? Bro. Vi er allerede kommet ind på at vi vil gerne være den danske ungdoms podcast. Det det. Stedet hvor Influencers, musikartister, generelt spændende mennesker kommer ind og snakker om deres liv, fordi jeg synes i medierne, hvor vi er snart færdige med videnskab Bachelor, og nu har vi set rigtig mange nyheder, rigtig mange TV-shows, bro, de kommer jo aldrig ind på, hvem er de mennesker her? De er bare sådan, et, du kender ham fra det her andet show, okay? <laughs> hvem er, hvem er dyden? Ja, ja. Hvad laver dyden? Altså, hvad, hvad, hvad er hans tilgang til livet? Ja, ja. Hvem er den her person? Det ser man aldrig. Ja, ja. Og hvis man gør, så bliver det altid sådan noget hurtig hurtigt komik, haha, og ja, jeg spiser også liv på Okay, Marker, men du, du er professionel. Der en grund til, at du er professionel. Hvad er de drive? Hvad er de ambitioner? Hvad, hvad er fedt i livet for dig? Altså det der med at gå bag, især med musikartister, det synes jeg ikke rigtigt, man ser, jo, du har spillet til atomer, men det er sange. Det er ikke artisten selv. Og så er der andre ting, som sådan, ja, yeah, der var den nye med den her altså podcast, eller... Ja, ja, Det, det er basically... Ja. Men samtidig, det føles bare det føles ikke ægte, det føles staged. Okay. forstår du? Det føles staged ja. med, at du ved, der er kæmpe lys, og der er stemmerol ting i baggrunden, og man sidder der, og jeg har et par spørgsmål, og jeg har, jeg har, jeg har Jilly her, okay så kører vi bare lige igennem, og så snakker vi som om, at det er ægte. Altså, jeg synes ikke, jeg synes ikke du ved, det er en, det er en ægte samtale. Det er, okay. ikke, det, er ikke, det er ikke en ægte chili. Det kan godt være, det er. Jeg, skal ikke komme og sige alt muligt andet shit, men jeg synes for mig... Jeg, jeg, synes, ikke, jeg, synes ikke, det er ægte. Jeg tror bare sådan snart, at når man ser, at de der personer kan komme på en podcast, så ved man, at der er, du ved, det har været virkelig reguleret det har virkelig ja. været reguleret til, at det kan komme ud. Men det, det er, er i hvert også... fald noget, vi ved. Altså, det er, <laughs> yeah. virkelig. og det ved vi. Det ved vi. Legit. Det ved vi. vi. ved det på første, hvis, fucking hvis været... front, du kan ikke komme fra <laughs> hvis, der været på fucking, hvis, hvis du har fået store kunstnere fra et land på en podcast, så altså er det den her tilfælde Danmark, så er det meget, du ved finjusteret til, at det legit kan komme ud. Ja. Og det er ikke sådan, vi, vi kører stilen. Nej. Så vi, vi kører det meget mere loose, vi kører det meget mere, jamen prøv at høre, du er en homie, vi er en homie til dig, og vi, vi ja. vil bare have en fucking god snak. Så, du ved, autenticiteten, den er den, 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 vi prioriterer højst. Vi betyder, ja, at vi bare er mennesker, det her, det er bare en snak. Vi er ja. bare et studie. Ikke Altså, der er jo, ikke, der er jo ikke, der er ikke noget vildere i det. Nej. Og der er måske mange, der synes, de, de tager et par skridt væk fra det, fordi sådan, de vil gerne opstå som et brand. De vil gerne opstå på en måde, og hvis de kommer at være meget autentisk, så kan det godt fuck med deres brand en lille smule. Ja. Uh, og det tror jeg måske, altså det, det er måske mange, der, er ikke, der ikke synes, der er om det er fair nok. Så bare, altså, altså så, så kom og spil en karakter, ja, <laughs> hvis lige du gerne vil det. Ja, nok. Bro, vi, øh, så, så som sagt, vi har fået god respons, ja. vi har fået, vi er blevet set. Du havde, vi, nogle, du havde nogle kommentarer? Ja, her, eller ja. Men vi har også fået fucking meget hate. Spe, øh, speciel respons. Ja. Øh, sure. Men bro, du ved, fucking ligegyldigt. Altså, de ting, som der sådan, du ved, whatever-agtigt. <laughs> altså, det er sådan, <laughs> bro, hvordan fuck kan jeg... So, yeah. altså, ja. Altså, ja. altså det, der ord, der hele tiden kommer op, og det japper. De japper. De <laughs> det er genialt. Det er trolling. Det er trolling. Det er ikke sådan hate, hate Nej. men det er fucking trolling. Men det er et ord, som jeg ikke... Altså, nu er jeg jo ikke... Jeg har ikke, du ved, online... Du ved, on, altså, hele tiden online. Du er kronisk online. Ja. Så når jeg hører det ord, japper jeg er bare sådan, det er et ord, jeg ikke har mødt før. <laughs> det er jo bare sådan slang, det er bare jabber, hvis du fucking taler ja, bullshit. Ja, det er bare, det bare du jabber bullshit. Bare, ja. ja det, det, jeg skulle have min kæreste. Du, ikke, uh, du er nomineret, eller sig. hvis du er nomineret til 10. Jabber Awards. Ja, så er det bare sådan, at du snakker bullshit. <laughs> eller du er straight out af Jappington Universitet. Ja. <laughs> <laughs> det er jo alle sammen. De er ja, fucking det, gode. Det, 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 er Æ. meget sjovt. Altså, hvis man kan være lidt kreativ omkring det, let's go. Altså, det er fandme. Flydende på japanesisk. <laughs> ja. Jesus Christ. Og ja, det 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 skulle fucking grineren. Ja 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 ja. Det det synes jeg egentlig også er så sjovt nok. For når folk troller eller tager pæs på en, det skulle grineren nok. Ja så... endelig endelig ja. bare komme endelig bare komme. Men hvis du skriver sådan noget som bro, du skal bare tage hoppet. Ja, <laughs> så det ja, den har da ramt dig lidt, synes jeg. Du, nævnte det på gang, men det er så også fordi, det er af de hårdeste, vi har fået. Jo. Nej, det har jeg øh... overhovedet ikke fucking ramt mig. Nå, okay. Det har bare været sådan virkelig, what the hell? Sådan, hvordan, hvordan kan man... Øh, det giver ingen mening. Sådan, sådan, jeg synes bare, det var, jeg synes, det var sådan, okay, ja. nu, har, nu er der sket et eller andet til, at der er nogle folk, der har lyst til at skrive det, -agtigt. så ved jeg, at ja. vi laver op fremskridt. Det er sådan, jeg tænker ja, det. Ja, ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Så snart vi begynder at få de der små dødstrusler, så ved vi, det går godt. Når vi får dødstrusler, så ved vi, at det fungerer. Vi har ramt den, dreng. Men det er også fordi, jeg, jeg fik en dødstrussel på, at jeg har sagt, J. Cole øh, ah, ja. ikke er en god kunstner. Ja. Sådan, bro, prøv lige, det er ikke særlig J. Cole-agtigt heller. Nej. <laughs> det er det sgu ikke. Nej. Så ja, det var fucking, uh, fucking mærkeligt. Ja. Uh, lad mig lige uh, finde på nogle uh, nogle, nogle fede TikTok-videoer, hvor, hvor, vi har fået meget respons på. Sagen er, det her år, vi har fået, vi har haft en episode med Clovis, yeah. Broliver, yeah. og nu er Jeppe Chris. Jeppe Chris. Um, det har også fået skidegod respons. Ja. Yeah. Og den også. Ja, det har virkelig været, uh, virkelig været fedt. Yeah. Uh, men en, en video, som vi har fået, uh, sådan uendelig mange fucking kommentarer på. Er det den der J. Cole, eller... Ja, yeah, det, det er den rap, der. Uh, dance rap Dansk Rap et Ja. Ja. Vi se. Ja, yeah, fyr den. Get it, man. der er sådan 300 400 kommentarer. Er der ikke sådan 300 kommentarer, eller sådan noget? 200? Eller noget? Der er 335. Der er 335, Jesus Christ. Og de er alle sammen bare sådan et Yap Awards, så vidt jeg forstår. <laughs> ja. Men det er også sådan... Du, du blev også bare restet for et <laughs> På. Jamen, det var bare sådan, det er meget sjovt, fordi folk, de bare sådan, de her tre dudes ved I ikke, hvad fuck I snakker om. Jeg er bare sådan, så so har du hørt klippet, jeg siger ikke noget. <laughs> altså, det er, to, det er to, dudes, jeg siger ikke noget. Det eneste, jeg siger, det er, jeg ved ikke noget om det. Så er der noget, der har været en miskommunikation der. Slutter du slutter af med i videoen og siger, jeg har ikke styr på, jeg er ikke styr på rap, Nej. så jeg ved ikke, hvad jeg siger. Nej. Øhm. Så synes jeg hellere, at folk de skal sige, hvorfor ved du ikke noget om rap? Eller, eller, eller det smager på det punkt, og det skulle sgu da færdig. nok. <laughs> ja. Men det gør de ikke, de er bare sådan, I 3 I jabber, jeg er bare sådan, jeg har ikke jabbet, jeg har sagt, jeg aner ikke, hvad fuck I snakker om. <laughs> hvad fuck, altså. <laughs> Men jeg tror, jeg ved ikke, jeg synes, det er sgu lidt trist med de der trolls der. Jeg ved sgu ikke, hvad fanden de, hvis, hvad de, går, de går hjem fra deres arbejde, og så, så, sidder de bare på TikTok og skriver dumme kommentarer. Ah bro, det er ikke arbejde, vi er ude i. Det er jo skole eller gymnasie. Nå, det er sådan nogle, øh, nogle 12-årige. Så, det er jo i hvert fald yngre. Okay, ja. Nå, så kommer de hjem fra skole, og så sidder de bare på det TikTok og scroller igen. Det skulle sgu da trist. Selvfølgelig er der også nogle ældre, men ja, jeg ja. tror ikke klart, at du ved... Det er i hvert fald ikke nogen 45-årige, der har et stærkt holdning til Ej, fucking... Nej, det tror uh, jeg heller ikke. Dansk hiphop uh, er bedre end amerikansk eller et eller andet pis. Dem, dem gad jeg godt med. <laughs> <laughs> gad jeg godt med. <laughs> um, er en eller anden årsag, ja... Der er en her. Ja. Er det ikke Bro, som var med i X-Factor og optrådt med en pose lort som musik? Altså, det, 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 det var det, det på Clovis. Det stod på kloves, Ja, men ja, bro, det var sådan, altså, folk har virkelig sådan bare sådan. Men, det er det ikke dig fra x faktor Nå, det kan det, det gøre mange sikkert, bro. Bro, det gør fucking mange. Bro. Okay, bro, jeg, jeg, jeg ved ikke, jeg ved ikke, om, om det stadig kører. Jeg ved ikke noget som helst. Jeg ved godt, det hele tiden kommer op i, åh, oh, her, de her røg ud, eller de her røg ud af Blackman og Simon Crum, og de havde Beef. Ja. Yeah. Det er sådan set det, jeg, medierne skriver om. Men vi ved jo alle sammen godt, at x faktor er ligegyldigt, fordi vinderen Sker, der sker ingen skid ud over lige Martin, som så blev til Savers. Fordi Basim, nej, han vandt sig heller ikke. Nu har han stillet op i min milde igen. Bro, der er en <laughs> mere. Der er en mere. <laughs> uh, hey bro, lad os starte en podcast, som går så tegn. Ja, ja, det, der med, at folk lige kalder os bro-podcast. <laughs> Nå, no, det er nok. Vi lige nu også bare to du bros. Nej, men øhm. altså, du ved... Hey, bro, lad os starte podcast, det en som podcast. Som, om vi har en masse ting at sige. Der ja, ja, ja. Vi... ved ikke, jeg ved ikke, om vi har masser at byde på. Jeg tror i hvert fald, vi har sgu da noget at se til. Vi kommer ind i podcastverdenen med en helt anden vinkel i forhold til mange andre, synes jeg. Ja. Lad os bare ja. sige på den måde. Ja, det, er fucking, det, det giver Vi er meget mere autentiske, ja. og vi har meget mere ambition. Plus, vi har styr på brand. Så jeg synes, der er meget at tage fat i. Ja. Altså, der er meget at se frem til. Altså, vi, vi, vi er stadig i vores... Øh... Du ved, begyndelsesfase. Ja, Så de, vi, vi skal bare, du ved, tage en humble, uh, humble opinion, precis, og, precis. Og, og køre uh, stilen som, ja. Uh, som, ja som Hus, vi mig og vi er jo uddannet nu som uh, bagmænd i medierne. Ikke? Altså, all behind the scenes stuff. Det er sådan noget, du ikke hører om i medierne. Ja. Hvem fuck, der laver alt det der behind the scenes? Ja, yeah. fucking, ja. Uh, yeah. Hvad skal jeg sige? Altså, vi har fået også... Jeg synes, vi meget øh, respons på, hvad hedder det, øh, Dæk ham uret videoen <laughs> Ja. Men det var, det, var, det var folk, der ikke helt forstod. Ja, altså, de forstod ikke helt øh, ordspillet på, øh, på nummer ni. Ja. <laughs> det, det er jo fair nok, men det er jo meget griner. Ja, ja. Altså, jeg synes, det gav, det gav god mening for sig selv, fordi vi, vi forstod det jo i øjeblikket begge to, og vi grinede jo samtidig. Mm. Så det er jo ikke, fordi det, det er et svært ordspil, synes jeg. Nej, men, men, men hele det her med, at jeg tror, at det her, det var også en icebreaker for, at der er gode vibes på podcasten, mm, fordi ja. at vi, du ved, altså vi griner, vi, vi synes noget var sjovt, og Klopp, hvis han kom med en eller anden fucking, du ved, han du ved, trak den bare langt ud, og så fyret øh, dropper bare, præcis, du ved, sådan en ja. joke, og så vi døde i grin og det ja. hele, og sådan. Og ja, den, den, den kunne folk også rigtig godt lide. Ja. Så vores, vores spørgsmål lige nu er, er vi ikke bare en fucking TikTok-podcast? <laughs> Og uh, jeg, tror, jeg tror ærligt, at vi godt kan finde ud af at du ved, branche os mere ud. Men, men ja, vi, vi lige, nu, lige nu er det jo bare sådan, du ved, lad os se, hvordan TikTok'en fungerer, og så, så tager yeah, den derfra. Yeah. Uh, det, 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 det er der, den helt klart fungerer. Men altså TikTok-format, og det der hurtige format, det er jo også fremtiden inden for medier. Det ved vi også godt, det har vi også fået at vide af vores professorer her på SDU, at ja, altså, langtidsformat, så skal det være sådan noget, der ved... Uh, hvor, hvor, folk lige snakker i detalje om, I don't know, Dune-filmen, og uh, laver et kæmpe review på 40 minutter, ikke? Det er ikke længere de der små 10-15 minutters video, de, duer du er ikke længere. No, det er long format, eller så short format. Yeah. Og det er, det er den nye vej for medier, og det er selvfølgelig ærgerligt, at det den vej, det kun går næsten, men man bliver nødt til ligesom at adapt. Og sådan er det bare det. Og på et tidspunkt kommer der en ny app, meget lignende TikTok, som bliver som, blower the fuck up, fordi deres algoritme er, 20 gange stærkere end TikTok, yeah, yeah. og så bliver det crazy, yeah. og så skal vi adapt igen. Ja, yeah, lige præcis, lige præcis. Altså, sådan uh, er det. Ja. Yeah. Men hvad så, har, har du kigget på en skærm, er der, for, er der nogle gode kommentarer eller hvad? Så er der, så er der Brolyver Brolivers, ja. Øh, episoder. Når jeg kigger på, vores TikTok, sammenlignet med, med Marks, så, øh, kan Mark tange det? Ja, Mark, ja. Mark har også lige sådan nogle. Okay. Øh, vores er meget mere storytelling, så det synes jeg virkelig også, at vi gør sådan på en uh, speciel måde. Sådan en, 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 storytelling, hvor vi prøver at gøre det så meget, hvad skal man sige, så unikt som muligt med det soundtrack, vi har med i og, og så videre. Det bliver ja. meget sådan personligt. Vi gør det meget mere ja. øh, Vores, altså det er også, det specielt. Var, det er jo også, du ved, det er unikt, fordi for fanden, vi er også blevet oplevet i at lave kortfilm. Det er et helt semester omkring at lave ja, kortfilm. Ja, ja. Ikke også? Vi ved storytelling. Narrativ får vi, får vi hele tiden smidt i hovedet på os. Vi kender til det. Så, så, dem synes jeg i hvert fald, at vi får i hvert fald vist på en anden måde. Ja. Jeg, synes, jeg, synes, ikke, at der er mange, der gør det ligesom os i hvert fald. Nej, og jeg synes også, det er vigtigt. Altså, når, når gæsten er inde, så er gæsten inde. Lad os snakke om gæsten. Ja. Ikke også? Det, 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 er dem, der er vigtige. Det er dem, der, dem vi skal høre deres historie. Fordi når de egentlig er her, og de egentlig har mulighed for at snakke frit, så lad dem snakke frit. Og, og, lad, og lad, os formidle det på bedst mulig vis til dig derude. Mm. Fordi så lytter du også med. Hvis det bare er en, en, en kedelig samtale, hvor der ikke sker noget, eller en samtale, hvor der er underligningsmusik, og der er øh, undertekster, der flyver i dit hoved, alt det der, du bliver engaged, du lytter med, så synes det er fedt. Ja. Sådan der. Ja. Vi snakker også om, at vi skal måske prøve at filme ja. os selv på den her måde, som den traditionelle <laughs> klassiske <laughs> yeah, TikTok. Yeah, og, yeah. og så se, hvordan, hvordan det fungerer, fordi at vi kan få mere engagement og sådan noget. Um, det men, men det er vi fucking ikke gode til, bro. Nej. Det er fucking det er noget vi skal prøve i hvert fald lidt mere og så at se hvordan us, det bliver. Man. Us. <laughs> Nej, man. Vi kan, vi kan bedre lige, du ved, at lave sådan noget high production shit. Ja. Yeah. Men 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 det, det der er, ved det, det er også, at de der, de kan noget jo. Jo, de der video, jo Jo Jeg har hørt. Øh Impulsive på vej ude og ham den ene dude, jeg tror det var uh, Daniel Daniels, hvad fucking hedder han, uh, ja. Derek Daniels, han snakkede om, at hans mest sete video, det var bare en, en eller anden, hvor han står med en, en fucking mobil, bare sådan, ja, ja, ja. <laughs> og så sagde han bare sådan, så fik den 120 millioner. What the fuck? Og, ja. og, han, og han havde bare, han sagde han har bare lavet så mange flotte videoer, og de havde ikke fået nær så meget, og han bare sådan, I don't know man, ja, ja, ja. <laughs> I don't know. Ja. Og ja, jamen, ja, det er også det, der er meget spændende, uh, vi kommer med, med high quality content, så er der andre TikTok-profiler, som har rigtig mange følgere, og det er bare... Det altså, er mm, true. Øh, men det er jo også på en eller anden måde, det er jo autentisk. Og vi prøver også at være autentiske i vores storytelling. Øh, men bare, du ved, drejet op til 13 eller 15. Mm. Fordi, du ved, det skal være fedt. Det skal være... Ja. Altså, det, det skal ikke bare være... Igen, vi vil gerne være anderledes. Vi kommer med andre ting, end alle de andre podcasts. Men lad mig lige følge jo ind. Lige nu på TikTok... Så er der, du ved, fucking, du ved, shit's going on, du ved, shit's going down lige nu. Ja. Der er en, uh, bro, der er en TikToker, som Stedem. der er lige nu, han er den mest kendte TikToker lige nu, men på meget upopulær måde, Kisuan. Er det ham der, jeg har set i medierne, hvor han har sådan en liste ja. omkring? Ja, øh, manifest, ja. Yeah. Yeah. Bro, han, ja, uh, <laughs> man lige nu har intet at miste. Han har intet at miste. Han Nej. går bare ud, og det er bare, hans, det er bare blevet hans vej, du ved. Ja. Kom, og så bare sådan, du ved, fortæl, hvordan landet ligger. Og jeg har bare sådan tænkt på det, du ved. Han er bare en person, som er bare, du ved, han, han, han driver sin personlighed og sine øh, sociale medieprofiler på at være provokerende eller sige noget kontroversielt. ja. Yeah. Og oh, det er det, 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 den vej, han kører. Yeah. Ikke? Hvis man også ser hans videoer. Der er ikke noget, du ved, højproduktion. Det er bare... Øh, du ved. det er fucking sjovt. Altså, nogle gange, Altså, nogle gange tænker, som jeg ser hans video, sådan, hvad fuck, er han seriøs lige nu, eller hvad sker der? Helt, helt blæst, man. det er bare kontroversielt shit. Jamen, det, så det drejer også følelser op i folk, ikke? Og så er de bare sådan, fuck ham der. Ja, ja, men jeg tænker sådan, du ved, en som ham, han gør ingen skid. Han sidder på livestream på TikTok og bare snakker lort. Og han, live, han er live, når han skal i byen i byen i forskellige byer, så går han live, går ind på klubber bare stå ved, at prøver at skabe rage i den. Og det er det, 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 jeg ved i hvert fald. Jeg har ikke set så meget heller, det skal okay. ikke godt. Men Kiso Bro, du, uh, du kører den bare på den kontroversielle vej i hvert fald. Jeg er sådan, skal vi, skal, vi få, <laughs> skal vi få ham på? I, I don't, know, man. Det var sådan, jeg tror mig, han vil være meget uenige <laughs> på ja. mange ting. Ja, yeah, sådan er det jo. Sådan er det. det, det men man er jo en troll. Ja. Yeah. Men det er også bare, du ved, han har virkelig bare fået folk i kog på noget indhold, som bare ikke er særlig produceret. Så hvis du sammenligner en som ham, med en som fucking Broliver, som yeah. der er på TikTok. Ikke for at indblande Broliver ind på, du ved, at sammenligne, associere ham. Men, men det er bare sådan en sammenligning, hvor man viser, du ved, hvor fucking kreativ man kan være, bare med en kamera. Og den anden, der bare er så du ved, Altså, der er en IQ-forskel lige foran jer. <laughs> ja. Lige foran jer, øjne. Det er Hvor var det? har du i IQ, eller har du Kishman IQ? Hvor er du henne? <laughs> ja, men det er det. Det er det, bro. Prøv sådan at lige overveje det, det spektrum. Det er fucking... Det er et stort spektrum. <laughs> <laughs> Og det var så Har du været til OL i fysik, eller laver du TikTok-videoer? <laughs> eller prøver at være den danske andretat? Ja. Men altså, nu skal jeg ikke prøve at, Jeg skal ikke helt for hårdt eller noget, du ved... Kishman, bro hvis du lytter, så altså... Jeg tror altså, at han er røvlig glad. Ja, det er Lad os bare være helt ærlige. Helt det røver jeg ham ikke. Nej, det er, det. Det, er, det, er det. det, det er, han feeder på. Ja, ja. Det er fucking true. Ja. Så han har, det er der, det, han har mistet. Det er bare den nej, vej, han har gået, nej. og man, man, <laughs> man siger, jeg ved ikke, goggesokker og et eller andet, kvinder er ja, og fucking jeg, pisser. Jeg og ikke. sådan noget. Jeg, jeg, har kun læst om det i TV2, tror jeg, ja, Så, så det, så, det, så det, det er bare sådan, det er den vej, han tager. Det er sgu cool nok. Ja. Det ved Uh, eller ikke cool nej, nok. Det det skal det, sige, det, det, det. Ikke, nej, det. Jeg holder jo godt. Nej, det var let him do his og så får han jo hans konsekvenser når når tiden er inde. Um, yeah. Det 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 jeg tænker i Jeg tror da jeg ved, at jeg ved ikke om han tjener penge på det. Det gør han så godt. Det er faktisk et godt Nej, når det. I don't know, man. Ja, så sgu ikke se dem før. Eller møde ham. Um, men men det, det er sjovt at se, hvordan øh, hvordan folk kan være så kreative og du ved, gøre noget der er så fucking fedt, mm. som fanger folks opmærksomhed på den gode måde og hvordan på den negative måde. Negative det er også derfor, at man kan se, bro, mennesker, ikke De er jo bare negative orienterede. Folk, de vil hellere lytte på det negative ja. frem for det positive. Ja. Øh, hvis, øh, altså, hvis, hvad skal man sige, hvis en, der gjorde det lige så godt som Broly var, øh, du ved, indsatsmæssigt, mm. men at det ikke var så øh, godt foran i kamera, eller så god til at producere, eller højproducere, eller et eller andet, noget i den stil, ikke? Så, altså, så vil det bare ikke virke. Du ved, såvel eller hvis, jeg ved ikke, men, men folk vil måske ikke sådan øh, gøre det så godt, hvis han ikke, du ved, sørger for, at det vil blive godt. Ja. Hvor at, du ved, en person, som der bare vil snakke negativt, kan komme fucking langt bare ved at snakke negativt, og ikke tænke på, hvordan output'et bliver. Det skal bare, du ved, screenshot, manifest, og så bare fyre dig ud af. Ja, ja. Så ja. det er, der, der er jo en måde at gøre det på, kan man sige, og jeg synes, det er lidt en ærgerlig vej at tage, men, altså, det virker jo, kan Men man sige. bro, bro, jeg, sy jeg synes, TikTok er helt klart, mand. Der, der dem skal vi have flere af. Ja, ja, endelig, endelig. Jeg vil gerne høre deres historie, fordi, igen, øh, jeg har intet forhold til TikTok eller TikToker. Jeg vil gerne vide, hvad hvad deres... Var der et mål? Eller var det bare sådan lidt. jeg ser der, jeg, jeg måske kan jeg tændt penge på det, lad os bare lave en beauty-channel. Det er fucking... Ar, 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 det, det er no. true. I don't know, dude. Og jeg synes, det er spændende at høre, fordi igen, det er sådan nogle, de der mennesker, de er kendte mennesker, de folk, de møder dem på gaden, de vil gerne til billeder, men de kommer ikke op i populære sfære i media. altså det er to... Men hey bro, det er øh, også bare sådan nogle, der, to, der to. bare har... Det har bare været nogen, der har været famous inden for de to år eller et år, og så, yeah. og så boomer det bare derud af. Yeah. Sådan noget. Men hvem er de her mennesker? ja, ja, det er det. Hvad er de kan? Har de bare været smarte? Det er jo 100% smart, stærke holdninger er de i forhold til Er de bare pæne? Hvem er, ja, <laughs> yeah, true. Hvem er det? Altså, ja. det? Det vil jeg gerne høre. Ja. Det vil jeg meget gerne høre. Sagen er også, jeg synes, det vi har formået at gøre med hver episode, bro, det er jo, at vi har prøvet at sådan snige musikken ind. Ja. Lige, lige meget hvad sådan, hvem gæsten er, ja. du ved. Fordi at vi tænkte sådan, det kunne være ret relevant. Og det har virket. Det har virket både på Broliver og ja. øh, Jeppes i hvert fald. Ja. Det, det, det har givet mening. det <laughs> er fedt. Og det er der, hvor det bare bekræfter det det. vores tese om, at... Øh, Musik er i hvert fald en af de emner som unge mennesker kan have stærke holdninger om. Det er universelt. Så, så det All universal Luther shit er musik. Så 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 det er den vej du ved vi går, ja. så jeg tror i hvert fald at hver episode kan handle eller kan have et uh, sekvens hvor det handler om uh, musik i hvert fald. Ja, altid løst tema musik, Og selvfølgelig hver gang der også bliver snakket om musik, så skal Michael Jackson også lige droppes. <laughs> En evig debat er det, er det Michael Jackson Eller er det Rasmus Sebak Hit it in the comments Ja Det var det minder, det minder mig om øh, Til dig der, der lytter derude Du ved godt Du kan se os lige nu ikke? Så Du lytter på Spotify Gå ind på Spotify Klik på vi, det, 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 vi er der Vi er videoformat På Spotify Der er fire mennesker Der har set <laughs> Det er så Men vi er der Du kan se os i real time Lige nu Stå og snak. Ja vi, Og vi er også på YouTube vi er på YouTube, der, er vores, der kan du også se os. Ja. Og du kan se Broliver, Jeppe, Clovis, udover selvfølgelig shorts-format, du kan se det hele. Ja. Gå ind, subscribe, helt lortet, fordi ja. vi er der, der, der kommer nyt, nyt ud hver dag indtil, indtil den 2. eller 3. maj, hvor vi, kan vi lige så godt plukke nu, tager til kapsarlæsen i Aarhus. Bro, vi tager til kapsarlæsen, og vi prøver at fucking Er du sindssyg? I den, let's god damn goddamn go. Jeg, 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 jeg har ikke lavet. været til det før. Ej, ikke mine, jeg ser meget, meget frem til det. 100. Det skal nok blive spændende. Vi er teknisk set under STU, men så alligevel ikke. <laughs> skal jeg tage min bro, men vi synes, der min mustache. Ja, yeah. det, det klæder. Jeg, synes, jeg, jeg synes, vi, jeg tror, vi altid godt kan være enige om, det klæder passer. Det giver, det, giver noget, det giver noget ekstra. Ekstra hvad? Well. Noget flere, synes jeg. N når flere du viser, at du, at du er mature, du er moden, du har noget at komme med, du ved, du vil ikke disrespect en dude med en flot, med flot det kan du ikke. Du, man bliver intimideret. Ja. Det kan jeg desværre ikke. Jeg har, jeg har bare mit Johnny Depp skæg, for jeg ikke kan ikke gro andet, og hvis jeg tager det Nå, det, det er jo legit nok. Det er jo lidt. jeg kan ikke, desværre, du, også hvis, du fra. hvis, du ser, ser close-up, det, ser, det, ser ikke, det ser ikke godt ud. Close-up, det ser ikke godt ud. Nå. Men, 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 men ja, det er, hvad det er. Uh, <laughs> Men, men hey, vi er Jeg ser meget, meget frem til at tage afsted. Vi kommer, hvis du gerne vil snakke med os. Kom op og snakke med os. Du bliver sikkert nok også interviewet, <laughs> hvis du kommer og snakker med os. Øh, men 100% vi vil gerne møde jer. Vi vil gerne høre jeres holdninger. Hvis I har beef med os, kom og snakke med os. Altså, vi, vi, skal nok være åbne. Og oh, altså, jeg tror også, ikke, der er nogen, der fucking... Nej, inden... selvfølgelig er der ikke nogen, der har beef med os. Nej. Vi har jo ikke provokeret nogen. Men ja, 100%. Uh, kom og se om, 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 du, om du er højere end os, eller lavere end os. <laughs> ja. Men, Øh, uh, det? det er det. Så det er den vej, vi også vil gå. Uh, I hvert fald, folk, der hvor der sker noget. Ik? Det er, det. Det, er, der, det, er ja. det der, der fungerer. Du kommer til os for at se, når der sker noget, bro. Ja. det er der. Og vi er også der, når der er noget, der sker der. noget. Så vi er til kapselsdags, og vi tager andre steder. Ja. Du ved, og Kapsalas, det er jo Voxpop. Det er Voxpop Activities. Ja. Vi laver bare sådan uh, spændende ting der. Hvornår var det i uh, København? De har ikke kapsalas. De har det der, det, det, hedder den puttefesten. Der ved det gymnasie, hvor de alle sammen uh, tager... Nå uh, ja, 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 ja. Er det, ja, ja. Det, der? det det, Jeg ved godt, hvad du mener. Bro, oh. ja, jeg, har ikke styr på det. Nej, jeg er heller ikke inde i det. Men hey, <laughs> til sommer måske, hvis det er der, det er. Vi tager dig stadig. Ja, ja. uh, let's Finder go. Den, altså, ungdomspodcasten. We are there. Bro, det er vi fandme. Og, der er vi af dem alle. Let's go. Uh, fuck. Hvad, hvad, hvad skal vi mere sige? Jeg synes uh, i hvert fald, hvis vi bare sådan har... Lad os bare cutte den, du ved, sådan, med hensyn til, hvem vi er og så videre. Og, og det. og så se frem til nogle vilde episoder frem efter. Præcis. Se frem til rytmen over snakken ungdomspodcasten. Yes. Og hvis du har lyttet så langt, så skriv, hvem du har lyst til at have på jeg synes også, at vi skal lave en, en TikTok-video eller noget sådan. Hvem synes I, vi skal have på? Ja, ved, vi laver en øh, poll. Ja. 100%. Ja, 100%. Så det var det. Vi ser frem til vores nyeste episode. Vi har lavet vores rebranding, Written Over Snakken. Du, en ny intro. Du ved, vi opgraderer kvaliteten hver Altid. fucking gang. Så 100% mand. Jeg ved ikke, om du kan like på Spotify, men du, hvis, hvis, du, hvis du lyder så langt... Nej, du kan skrive. Du, du kan skrive, skrive din holdning. Skriv, hvad synes skriv, om, skriv din holdning. Gå ind på vores YouTube-subscribe. Det hjælper os rigtig, rigtig meget. Vi går efter omkring de 500 subscribers lige pt. Vi vil gerne op på flere, men indtil videre. Det er målet. Uh, vi har det fedt. Vi har Instagram, vi har TikTok. Du har, vi har det hele. Ja. Vi er, vi er over det hele. Personlighedsmæssigt har vi også over det hele. Ja. Vi er personerne, som du... Hvis du har lyst til at komme på vores... Bro, det er stedet. Hvis du har lyst til at være på en podcast... Så det er stedet. Det er stedet. Sted. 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 Så kom til os, for der er promotet sindssygt meget. Du... Storytelling promotion, det får du ikke andre steder end her. er fucking true, man. Let's go. Det Let's siger go. jeg som en tv-producer. Official contract. Let's go, man. Let's go, man. Let's go. Vi siger, vi siger tak for denne gang, så skal vi gøre det? Det gør Så lad os ja. bare cut den der. Vi cutter den Godt mand. Vi ses til næste episode. Syvs. Snakkes.